Nu er vi nået til Riedelstallen, og her er jeg faldet over noget spændende linkudstyr. Men hvordan hænger det sammen på Riedelstallen og så videre? Det kan Peter her fortælle meget mere over. Ja. Peter, vi står her foran et traditionelt linkkamera. Hvordan hænger det sammen, og hvorfor er det på Riedelstallen? Det er det, fordi at link er en rigtig god case i forhold til brugen af Riedelstyr. Infrastruktur og intercom og trådløs intercom og kunne bruge det i forbindelse med den trådløse videoverden, der giver det super god mening for Riedel, og det giver super god mening for RF videodelen. Fordi du er jo i virkeligheden her i forbindelse med, at du er ansat i firma, som hedder Krikhan TV, ja. Der ligger i Aalborg. Skal vi gå lidt over og se på de smarte ting herovre? Hvad er det, du kan vise os her? Jamen, grundvis kan jeg vise jer forskellige måder at bruge trådløs udstyr på. Den ene del af det kamera, vi så lige før, hvor vi bruger sådan en helt traditionel link fra et kamera til en OB-produktion med returvideo og alt, hvad der hører til. Ja. Og returdata og datastyring. Og den anden del, det er sådan mere eventdelen, hvor vi blandt andet har skærme, der kan sendes returvideo til studier. Man kan bruge det i forbindelse med arbejde med motorsport. Og så har vi de her små GoPro-kameraer her. Fordi Krikhan, det er jo, I er jo specialister i... Ja, det er motorsport, vi har brugt rigtig meget tid på, og specielle eventproduktioner. Vi leverer link til store ting som TV2's dækning af Tour de France, Le Mans, så den lokale dækning for TV2 der. Og så har vi lavet onboard nu i 3 år. Sidste år lavede vi for DTC, og ellers har vi lavet det for DST i Danmark, hvor vi leverer onboard, der kører rundt på banen, ja. Og har blandt andet et system, hvor vi kan producere samtidig onboard. 3 samtidige onboard fra en bil, vi sender hjem. Så man både har en forud og en bagud? Og i køren og ja. Nede ved dækkene og sådan ting. Okay. Så sådan specielle løsninger til, ja. Som gør vores kunders produkter mere specielle og stikker lidt ud i forhold til andre giver produkter. Giver udsendelsen lidt pift? Ja, giver dem lidt frisk pust og gør det med, at de skiller sig ud i forhold til alt det andet content, der er på markedet, som jo som kan en masse ting også. Det er klart. Peter, på sådan en ting som DTC for eksempel, ja. Hvor mange biler har I bestykket med trådløst udstyr? Med de her enkelte kameraer, som kører på GoPro-setuppet, der kan vi lave op til 6 kameraer lige nu trådløst på, ja. på banen ad gangen. Så udover det kan vi levere et system, hvor vi trækker flere kameraer fra samme bil hjem, altså hvor man bygger den op med Marshall-kameraer i stedet for. Okay. Og det system har vi også nogle af, så vi kan få samlet set kan vi trække 9-10 kameraer ud hjem fra banen med det system, som der lige nu er kunder, der efterspørger. Mm. Men det er klart, at der er efterspørgsel efter andet, så kan vi bygge systemer efter det. Fordi det er en GoPro med en click-on-sender, som er dedikeret til GoPro. Ja, den har jeg lavet til GoPro, og den bruges sammen med GoPro. Yes. Så hvis man har andre kameraer, så er det andre sendere, man bruger. Mm. Men det smarte ved det her er, at det er så consumer-agtigt, at vi faktisk kan indstille de ting, vi skal kunne i det. Men det er også nemt at bruge i forhold til at flytte rundt med det. Der er GoPro opfundet vores smarte klik-funktion, alle de ting, man kender fra GoPro, og det kan vi bruge. Og derfor så gør det her det rigtig hurtigt, og derfor så kan vi behøver ikke sidde på de samme biler i samme heat, eller hele søndag for eksempel på DTC-omgangen. Vi skifter mellem heatsene, og hvis der er en bil, der kører stykker, ud og hente den, sætte ny på en ny bil, og derfor så er vi fleksible med det her system. Det gør og det er fordelen. Livet meget lettere for jer. Det er fordelen for det her system, det er, at vi er så fleksible som overhovedet muligt. Ja. Det er sådan, det er bygget op. Det er klart. Så man kan flytte det rundt fra bil til bil. Det gør det også mere interessant for os andre at sidde og følge med i, sådan, så det ikke er den samme bil hele tiden. Præcis. Udover de her ting her, hvad har du så her ved siden af her? Jamen, det er sådan vores traditionelle link-kamera, som er et enkelt kamera, vi kan få hjem. Og det er den, det er den antenne deroppe. Derop. Og den antenne den er effektiviseret til at blive brugt uden for større events, hvor man har brug for rigtig god dækning, og har brug for at kan komme langt væk fra din selve modtager, for selve modtageren står her. Men vores antenner kan stå 800 meter væk, 1000 meter væk fra vores modtager. Og derfor så får vi den muligheder, at vi kan dække, have et antennesæt i boksen, hvis man skal tage med MCH som et eksempel. Ja, ja, ja. Og så kan vi have et antennesæt over en af de tilstødende haller, og det kamera kan bevæge sig, hvor de har lyst til. Så man får simpelthen en kæmpe stor dækning? Ja, vi får en stor dækning ved, at vi bygger det op på de her Triax-systemer, ja. så man kan bruge gammeldags kover og imellem dem. Og så har vi antennestørrelse, alt hvad man har brug for. Små indendørs lækre antenner eller store udendørs antenner, hvor man har brug for at få dækning, der virkelig sparker røv i forhold til områder som for eksempel Tour de France eller andet. Ja, selvfølgelig.
Det er spændende at høre om, at I er specialister inden for alt, hvad der rører sig af trådløs overførsel. I hvert fald nogle af dem, der kan levere et godt trådløst setup på markedet i Danmark, og som kan levere nogle setup, som også eksperimenterer lidt med de sådan, traditionelle måder at gøre det på. Lige præcis. Det var altså Peter fra firmaet Krikan, som havde plads her på Riedelstanden, så fordi I har et godt samarbejde. Fordi at det fungerer rigtig godt sammen i produktionen af RF-video. Lige præcis. Det var spændende at høre. Tak fordi vi måtte kigge forbi. Selv tak.